til den her video. Som I nok har regnet ud for længst, så bliver det her en hverdagsvlog. Og jeg tænkte, at I manglede en dag på rideskolen. Og sådan, nu har der været mange videoer med Barky og sådan noget, så tænkte jeg bare, at vi skulle have en lille video fra rideskolen, så det bliver en dag på rideskolen. Så jeg håber egentlig bare, at I vil følge med. Jeg har fået noget tøj på. Det er så ikke de her bukser, jeg skal ride i, vel? Men min mormor kan ikke tåle hest, så dem kan jeg ikke have på endnu. Jeg ligger klar her. Som I nok kan se, så er jeg meget forkølet. Min næse løber konstant. Så det er jo ikke særlig godt, men det plejer at gå lidt væk i løbet af dagen. Det er mere der om morgenen og lidt om aftenen, det kommer. Lad os egentlig bare komme ind i den her video. Jeg ved godt, at jeg skal ned og ride lige om lidt, og at mine striler bliver meget beskidte igen. Men det her, det kan jeg seriøst ikke leve med. Det er meget forfærdeligt. Fra ude ved Barky, så er det hele, og jeg tabte en handsk, så nu har jeg kun én. Men det hele er bare sådan vildt klamt, og helt støvet til, og ej, men det er så ulækkert, så nu støvsuger jeg lige det hele. Jeg mener det. Seriøst. Overvej lige, hvor klamt der er i den. Puha. Den her strilen kan jeg ikke få ren. Så den skal jeg vaske i håndvasken. Jeg lige skifte til ridebukser, så ja. Så fik jeg ridebukser på. Så nu der har jeg lavet lidt mad. Et æble og nogle tomater. Og en lille KitKat halløjsa. Så det vil jeg lige putte her i, og så er vi klar. Nu har vi siddet der ved rytterstuen i snart en time. Ja, det var hyggeligt. Men ja, vi har siddet og bygget os ud i skolen. Ej, seriøst? Nå, okay, og så... Wow! Nå, men nu skal vi i hvert fald ind og sadle op. Jeg skal ride Lukas med ponypude, så det bliver super hyggeligt. Tøjler Luna! Nilo, vi snakker i munden på hinanden på hver vores video. Tag Cornelias video ud. Også tag mig. Og ja, jeg tror, vi cutter den her. Jeg står lige herude med Andrea nu, og Cornelia henter et starter, fordi de skal lige ned i stallen. Fordi at den ene må ikke stå deroppe, det er sådan et to boksestel. Så nu går vi lige ned med hende, og så skal jeg sidde Lukas. Nu har jeg fået Lukas ud. Ja. Nu skal vi til at sidde op og på lige på lidt her. Så ja. Så er vi egentlig bare klar. Ponypud og hovedtøj. Og så skal vi egentlig bare ind i ridehallen. Og jeg ved godt, at han går lidt meget uroligt med hovedet, men jeg ved ikke helt, hvad det er endnu. Vi ved ikke, om det er, fordi han er urengående eller ondt et sted, eller... Ja, men det skal vi nok finde ud af, så ikke tager jeg af det i den her video.
Godt, Luna. Ned med benene og lander tilbage, Luna. Træk dine ben ned, Luna. Okay, så lige om lidt, der falder jeg af. Og vi får det ikke helt på video. Vi får det første buk på video, og så bukker han 3-4 gange mere. Der kommer en lille forklaring om det lige om lidt efter videoen. Og så, ja, så man kan ikke så godt se mig falde af. Så, ja. Lidt kortere tøjler, Luna. Ned med benene. Træk dine ben ned. Prøv at trække vejret langt ned i maven. Slår du hovedet? Jeg slår min arm. Godt. Og min mave. Ja. Maven, det er fordi, du fik luften slået ud af maven, ikke? Ja. Prøv at trække vejret langt ned i maven. Har du ved ham, Elena? Har du ham? Ja. Tror du, du kan komme op og stå? Ja. Jeg skal lige kigge på din hånd, Luna. Men du skal lige op og stå først. Ja. Landede du på armen? Ja, jeg landede lige her. Nu er vi færdige, og jeg trækker ham lige lidt. Vi har lige skridtet lidt af. Ja. Det gik rimelig blandet. Jeg har virkelig ondt i mit håndled. Oh my god. Lukas. Du er så doven, altså. Vil du bare have blad? Det er også okay, hvis du bare vil have blad. Status er, at det virkelig ikke går særlig godt lige nu. Jeg er lige faldet af, og så kommer jeg ind og skal trække ham ind i stallen. Og så træder han lige oven på min fod, og han gider ikke flytte sig. Jeg kan ikke få ham til at flytte, så falder jeg ned oven i høet. Han er bare ligeglad. Jeg ved godt, han ikke forstår det, men det er bare så træls. Jeg har lige haft mit værste fald. Jeg er kommet hjem, og ja, jeg sidder egentlig bare lidt her for noget. Det er nok en dårlig video, det her, men ja.
har fået noget is på min arm. Den gør stadig virkelig ondt. Men min fod gør ikke så ondt mere. Det var bare fordi, at det hele kom så pludseligt og sådan. Men jeg tænkte, at der var ikke så meget mere på den her video. Så jeg tænkte bare, at jeg ville slutte den af. Og jeg vil også gerne lige slutte af med at sige, at I skal ikke være bange for, at... Ja, at jeg vil dø. For det er jeg ikke. Det skal nok gå, og jeg tror heldigvis ikke, jeg har brækket noget. Men jeg er ikke bange for Lukas. Nej, det er jeg ikke. Men jeg skal nok bare ikke lige ride mere i den her uge. Jeg tror, jeg mangler lige en lille pause. Og ja. Men ellers vil jeg bare sige tak, fordi I så med den her video. Jeg håber, I kan lide den. I må meget gerne smide et like, abonnere og smide en lille kommentar, hvis I har lyst. Og så ses vi ellers bare i min næste video. Hej hej. Jeg kan ikke rigtig gøre noget af det der. Så kan vi godt være sådan her.